Mixes Pop-Up hedder den udstilling, som Tina Salling netop har åbnet i den 120 år gamle bygning på Lille Torv. Her har tidligere været Handelsbank og Hennes & Mauritz. Her kan opleves malerier, skulpturer, foto, keramik og blomsterkunst. Et pop-up-galleri med meget spændende kunst. Et pop-up fungerer jo sådan, og det er jo faktisk en lidt fordel, ikke? Altså, man har jo ikke det der 3 års kontrakt eller sådan noget. Man får muligheden, laver en kort kontrakt, som hvor længe man nu vil være, hvor længe det er muligt for ejeren. Og så kan man så bare gå i gang. Hvornår startede din interesse for kunst? Det er cirka 25 år siden. Hvordan startede den egentlig? Den startede egentlig ved, at jeg var gift med en mand, som var meget interesseret i kunst. Så min ekstra og jeg begyndte også at samle meget kunst. Og sælge igen og købe noget andet. Det er egentlig der interesse starter fra. Hvordan kan man se, om et maleri er godt eller dårligt? Hvordan ser du det? Jeg ved godt, det er et svært spørgsmål, det her. Det er et meget svært spørgsmål. Jeg kan ikke sige, hvordan jeg kan se det. Jeg skal bare stå foran det, og så tænker jeg bare, yes, det kan noget. Og jeg kan ikke forklare, hvad det er. Men det skal bare kunne noget. Altså herinde i mig, der skulle kunne noget. Og jeg ved godt, det er ikke altid en fordel, fordi man skal jo også ligesom tænke på, hvem er kunstnere og priserne osv. Men for mig er det allerførst det her. Hvor længe kan man se de her malerier her? Det kan man til i hvert fald efter festugen. Så vi kører til og med festugen, og så tænker jeg, at vi nok langsomt lukker ned, fordi så er der også noget, der hedder Kunst for Alle Art Fair i København. Og den skal jeg selvfølgelig til med nogle af mine kunstnere, som jeg er med nu. Hvad er din favoritkunstner? Jeg er sådan lidt egentlig til det abstrakte med nogle gode farver, men jeg er også til det der med, hvor man implementerer en krop, man har klippet ud i, eller et eller andet. For eksempel har jeg et stort Jonathan Mese-billede. Det er en tysk kunstner fra Berlin, meget, meget kendt. Han har klippet et par underbukser af. Og det synes jeg til gengæld også, at det er super godt. Altså sådan noget, det kan også bare få mig til at, ja,